Koloniseringen startede allerede i 1400-tallet med Columbus' ankomst til Amerika. Motiverne til koloniseringen var blandt andet nemmere adgang til orientalske luksusvarer. Denne kolonisering lagde ligesom grunden for imperialismen. Imperialismen byggede på en ideologi. Kolonimagternes pligt til at kristne hedninge. Men denne ideologi havde flere underliggende økonomiske motiver. Der var flere forskellige holdninger til imperialisme. Fra John R. Seeley til høvding Lobengula af Matabeleland. I 1881-82 holdt John R. Seeley en række taler om imperialisme, som udkom i bogform i 1883. Hvad angår ekspansionen selv, kan og vil ingen englænder se på den helt uden glæde. Det er en velsignelse for et land at have et sted at sende sin overskudsbefolkning hen. Seeleys synspunkter danner faktisk grundlag for opfattelsen, som blev den herskende helt frem til 1930'erne. Ser vi på nybyggerkolonierne, ser vi en naturlig vækst. En simpel udvidelse af den engelske race i nye miljøer. Også tegnere hyldede det engelske imperium. De viste, hvordan koloniseringen ville bringe landet velstand, men også hvordan England og kolonierne var en stor, lykkelig familie. Så løft en hvid mands byrde, send ud den bedste synd. At tjene andre raser for en den flygtiges løn. Hos rød vil folk og vilde at tage tunge tørre. En tvær og kude stamme, halv djævle og halv børn. Så løft en hvid mands byrde. Lær tålsomt at se til. Og sløre rædslens trussel. Og sløve hårdmods spil. Ved åben lys forklaring. 100 gange mindst. At søge andres fordel. Og skaffe dem gevinst. Rudyard Kiplings White Man's Burden kan læses som en satirisk kritik af imperialismen. Men i tidens ånd må man nok se det som en støtte til dette. Imperialismen, det var jo ikke kun økonomisk. Det var også en måde at vise over for de andre nationer på. Landenes reaktion på briternes styre var meget forskellige. Et eksempel på en reaktion er Dadabhai's Nauroji, som er en indisk politiker. I am appreciate, and so do my countrymen, what England has done for India. And I know that it is only in British hands that her regeneration can be accomplished. Nauroji klarede at få fremsat sine kritikpunkter og blandet dem sammen med overvældende ros. Dette gjorde han i håb om at få lydhør i forhold til England. In the course of civilization, as I have said already, that has been a failure to do as much as might have been done. But I put nothing to the debate. Much has been done, though. En helt anden sag er Lobengula, kongen af Matabeleland. Englænderne kom til hans land, fik ham til at skrive under på en sæd, og gik ubevidst med til, at englænderne tog styre over hans land. Senere skrev han til dronningen, hvordan han følte sig uretfærdigt behandlet,
og han er citeret for at have sagt følgende. Did you ever see a chameleon catch a fly? The chameleon gets behind the fly and remains motionless for some time. Then he advances very slowly and gently. First putting forward one leg, then following with another. At last, when within a reach, he dodges Chunky and the fly disappears. England is that chameleon, and I am the fly. Altså enten så fedtede de her kolonier for kolonimagten, eller også så følte de sig uretfærdigt behandlet. Men nu var det jo ikke kun i kolonierne, der var modstand. Det var altså også i Vesten. Den demokratiske præsidentkandidat William Jennings Bryan var meget kendt som modstander af imperialismen. Måske overrasker det ikke, at Bryan tabte valget. I dag er det let at få en negativ holdning til imperialisme. Ja, vi kan jo alle være enige om, at den her imperialisme kun har været med til at stadfæste den økonomiske forskel mellem Vesten og tredje verdens landene. Men nu lever vi jo engang i et samfund, hvor vi gerne vil udligne de her store forskelle. Vi mener, at den måde, vi i Vesten har udnyttet kolonierne på, er forkerte. Vi lever i en verden, hvor menneskerettigheder blev mere og mere udbredte. Og vi vil gerne have disse rettigheder ud til resten af verden. Den vestlige verden har oplevet stor økonomisk vækst, og skyldfølelsen begynder at melde sig. Vi ser tilbage på det, vi har gjort mod kolonierne, og ønsker at rette op på det. Den bedste synd. At tjene andre raser for en landflygtig slut. Hos råd vil folk opleve at tage tunge tog. Den bedste syn. At tjene andre raser for en landflygtig slum. Hos rød vil folk og vilde at tage tunge tørn. Har du noget med ordet tørn? Okay, nu prøver vi ikke engang det. Ja, vi lever. Nej, det gør vi jo ikke. Er det ikke værd at tænke på? For et land som England? Nej, okay, det var ikke ret godt. Især for et land som England. For øjeblikket må vælge mellem to veje at gå. England vil som den ene bringe England. Nej, okay. Nej, igen. Naturlig vækst. En simpel normal udvidelse af den engelske race i England. Vi tager den eventuelt om. Gør vi det? Det kan vi godt. Did you ever see a chameleon catch a fly? The chameleon gets behind the fly and it makes me. I appreciate and so do my countrymen what England has done for India. Jeg tabte tråden. Folk skal du må sige hvad som helst, bare ikke det. Det er bare det, der så lidt sjovt ud. Okay, hvem kan ikke lide kage? Det er det bedste i verden at spise en dejlig, rund kage. Men det er ikke det vigtigste her i livet. Det vigtigste er ytringsfrihed.